Hej med dig og med jer. Jeg har lavet den her lille video, så du kan få et indtryk af mig. Og det har jeg, fordi at jeg er enormt optaget af, at du får gode vækstbetingelser for din personlige udviklingsproces. Og noget af det, jeg tror, der er allervigtigst, det er, at du kan føle dig tryg i relationen med din terapeut. Så videoen er i virkeligheden også en invitation til dig til at mærke efter, om du kan se dig selv gå i terapi hos mig. Noget af det, jeg er enormt optaget af, er, at vi alle har en iboende evne til at skabe forandring. Skabe indre forandring, uanset. Og også, at vi alle kan have brug for en hånd i ryggen til at skabe den forandring. Mange af os kan tro, at fastlåste smertefulde indre tilstande kan være en del af vores personlighed, noget vi må lære at leve med. Det kunne være angst sammen med andre, en følelse af ikke at være god nok, ikke at kunne gøre det godt nok, tilbagevendende tristhed, tomhed. Det kunne være kropslig indre uro eller andre kropslige tilstande. Det kunne være pludselige følelsesmæssige reaktioner, som vi ikke helt forstår og som saboterer vores liv og vores relationer. Og vi har alle muligheden for at skabe en forandringsproces, når vi får de rette vækstbetingelser. Og det er noget af det, jeg er enormt optaget af at skabe. Vi ved mere i dag end nogensinde før omkring, hvordan krop og psyke hænger sammen, og hvordan neuropsykologiske udviklingsprocesser de støttes i kontakten mellem mennesker. Jeg er enormt optaget af at bruge evidensbaserede metoder, men også at ingen metoder virker, hvis ikke at det tager udgangspunkt i det menneske, jeg sidder overfor. Og at det er kontakten før metoden. Så derfor gør jeg mig meget, meget umage med at stille mig til rådighed med en nærværende og nysgerrig, åben tilstedeværelse. Med tillid til, at det menneske, jeg sidder overfor, selv ved, hvad vedkommende har brug for, når det får de rette vækstbetingelser, og derved kan skabe en udviklingsproces på deres måde. Jeg har en baggrund som læge, og det nævner jeg, fordi det giver mig et indgående kendskab til, at vores hjerner kan fungere på forskellige måder. Og det synes jeg er enormt vigtigt, fordi det er, når vi forstår os selv så præcist som muligt, at vi kan tage afsæt til forandring. Så det kan være, at du har en krøllet hjerne, som for eksempel ADD, ADHD. Vi ved også i dag, at traumer spiller en stor rolle i flere psykiske lidelser. Og traumer er noget af det, vi har en mulighed for at påvirke, hvilket aftryk og hvilke påvirkninger, effekter det skal have i vores krop og psyke. Så hvis du har fået lyst til at række ud, så er du hjertelig velkommen.